Hej. Jeg vil nu undersøge, hvor det fælles skæringspunkt for vinkelhalveringslinjerne i en trekant ABC. Her har jeg tegnet en stumvinklet trekant, og jeg vil benytte mig af værktøjet til vinkelhalveringslinjer, som ligger heroppe. Og så starter vi ud her med at indsætte halveringslinjen for vinkel C. Så tager vi vinkel B og vinkel A. Bum. Nu indsætter jeg lige et punkt der, hvor de skærer hinanden for at tydeliggøre, som så hedder D. Punktet her, det ligger inde i trekanten, og nu vil jeg lige prøve at undersøge ved at trække min trekant rundt, om det også gør sig gældende for en retvinklet trekant eller for en spidsvinklet trekant. Og vi starter med en retvinklet. Det gør den så, men ligger stadig inde i trekanten. Og hvis jeg laver den spidsvinklet, så ligger den også stadig inde i trekanten. Dernæst så vil jeg prøve at undersøge, om den indskrevne cirkel også har en fælles ting, alt efter hvilken trekant det er. Det gør sig gældende for en indskreven cirkel, at den skal have centrum i fælles skæringspunkt for vinkelhalveringslinjerne, punkt D i det her tilfælde, og den skal lige netop røre siderne, alle tre sider i trekanten, må ikke skære over siderne, eller skære igennem. For at finde ud af det, benytter jeg det værktøj, der hedder cirkel ud fra centrum og punkt. Og så starter vi med centrum her i D, og så går jeg simpelthen ud, og her, der rammer den alle tre sider og klikker, og nu har jeg min indskrevne cirkel i for en trekant. Igen prøver at flytte lidt rundt og se, det var jo for den spidsvinklede trekant. Når den er retvinklet, er det så det samme. Se, der skal jeg faktisk lave min trekant om i det her tilfælde. Eller min cirkel skal laves om. Så nu sletter jeg lige min cirkel og laver en ny cirkel ud fra centrum og punkt. Den rør her, der har vi igen den indskrevne cirkel. Hvis jeg så igen flytter rundt og laver min trekant stumvinklet, vi kan se her, så er jeg nødt til at lave endnu en ny indskreven cirkel. Simpelthen fordi værktøjet ikke flytter med på den samme måde. Og fordi man benytter sig af forskellige punkter på trekanten. Og der rammer den også lige akkurat.